Jeg er sådan en social sucker. Ej. Mennesker, det er bare det fedeste. Jeg elsker mennesker. Jeg elsker at snakke, jeg elsker at hænge ud, jeg elsker at møde nye mennesker. Hej! Halløj, så! Hej! Hej! Prøv at se, ja, her er for eksempel nogle mennesker, og jeg kan godt lide mennesker. Jeg kan virkelig godt lide dyr. Det er bare så hyggeligt, når vi alle sammen er her.